Brisby! Kom nu, kom nu! Pokkers også. Benzinslangen er stoppet. Han kommer tilbage i morgen. Bare Jonathan var. Ja, men det er han ikke. Hold nu op. Ja, men hvad skal jeg dog gøre? Vi finder nok på noget. Kom nu. Lad os komme væk herfra. Den store ugle må vide, hvad man kan gøre ved det. Du er nødt til at besøge ham. Det kan jeg da ikke. Ugler æder jo mus. Hør, mit barn. Du må være tapper. Vi kæmper for Timmys liv. Jonathan. Jeg er bange for, at din kone har store problemer. Et besøg hos den store ugle kunne sagtens blive udbytterigt. Gå da til ugle nu, fru Grisby. Gå nu. Dejlig aften, hva? Jeg sagde jo, du ville elske at flyve. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne lade dig overtale mig til det her. Du skal ikke takke mig, fru Brice. Når vi når frem til den store ugle, så skal han nok fortælle, hvad vi skal stille op. Ugler æder mus! Kun når det er mørkt. Du er en klassiker. Hvad siger du til at krybe til køjs med en god bog? Min ryg! Dit smusbind! Ærtyr! Kom her! Fortsæt, knæk! Red dig selv! Tror du, sådan en opblæst haletus er nok til at stanse mig? Drage! Er du ikke større end en sølle fireben? Pas på! Har lys på. Det er en ønskeradio. I den kan jeg høre, hvad folk ønsker sig. Specielt børn og unge, for de ønsker højst. Nu stiller jeg ind på en station i mellemfremtiden. Bare jeg kunne se en Tyrannosaurus Rex. Rex? Jamen, kaptajn, det er jo mig. Det er mig. Bare jeg kunne se en af de flyvende dinosaurer. Nå, jamen, det er jo mig. Jeg kan flyve. Bare jeg kunne se en Apatosaurus. Næh, altså, det er super. Bare jeg kunne se en Triceratops. Bare jeg kunne se flere dinosaurer. Det er dinosaurer, susme. Der er os. Det stemmer. Det er jer.
Der er mange børn dernede på nøjagtig den tid, som savner jer, og de ønsker sig at se jer. Jeg har aldrig hørt et højere ønske. Derfor gav jeg jer stjernehjerne, og nu er I kloge nok til at kunne træffe en beslutning. Hvem er det? Det er børn og unge, drenge og piger. De vil møde jer. Hvad siger I? Bare en min ven. Vi gør det! Hvorfor ikke? Det er lige mig. Så pyt dig! Bare jeg havde en fin stråhat. Du var bare helt vidunderlig. Tak. Jeg var ganske god, var jeg ikke? Godt nok, Barbara. Du lærer hurtigt. Ja. Tak for hjælpen, Safir. Åh, pyt. Hør, jeg skylder dig en tjeneste. Du gør noget for mig, og jeg gør noget for dig. Sådan er jungleloven. Så bare sig, hvad du ønsker. Hjælp os med at finde Rataxis. Du må være gal. Ingen ønsker at finde Rataxis. Vi gør. Han har taget min mor til fange. Og vi vil redde hende. Og hvem skal så redde jer? Okay, men jeg har advaret jer. I kan finde Rataxis på. Hvis I nu går lidt varmere, så drejer jeg. Pøj, pøj, venner. Tak, Safir. Hvorfor lærer jeg aldrig at kaste mig selv? Vi kan ikke efterlade ham i den tilstand. Baba? Han er gal! Baba! Jeg vil ikke se på det. Ja, det er roligt. Jeg har ikke sinde at æde jer. Desuden så er jeg vegetar. Tak fordi du hjalp mig. Nu skylder jeg dig en tjeneste. Vi ses. Altså, du er bare Barbara. Bare ikke rigtig klog. Kom, Celeste. Lad os finde din mor. Farvel, Safir. Ciao. Det var hyggeligt. Nå, den gode nyhed er, at vi er ude af Drageland. Den bedre nyhed er, at det er her, vi skilles. Men det kan du da ikke mene. Hvis vi vender tilbage, bliver vi udstødt, landsforvist, eksileret. Ja, vi bliver også smidt ud. Hvorfor det? Vi har lige brugt dragernes vigtigste regel. Hvilken? Aldrig brune sko til blå habit. Nej, din trumpe. Aldrig hjælpe et menneske. Kom nu, Kali. Vi må slå lejr, inden det bliver mørkt. Lejr? Garrett, lad dem nu komme med. Ikke? Så lad gå da. Men ikke flere sange. Hvad så med lidt moderne dans? Brage stik på spil! Det er et dejligt alternativ til kylling. Tænk, at jeg skal nedlade mig til at jage en lille pige, en blind mand og en pipfugl. Du finder dem og aflægger rapport. Hørte du, hvad jeg sagde? Undskyld, herre. Jeg havde munden fuld. Typisk. Af alle onde skabninger i verden skal jeg falde over en med gode manerer. Og du svigter ikke. For så står den på spidsdæk, Griff. Hey, fjerkræ. Du skynder dig ud til vognen og siger, at de skal fortsætte. Så snart jeg har Excalibur, slutter vi os til dem. Og så er kongeriget mit.